Kommerciel, prisrigtig og sådan sjov. FDM Sport er en ny klasse inden for motorsport med 20 biler. Det er ikke ret mange klasser, der kan formå det i deres første sæson. Men prisen i det her rigtigt. Vi kan mærke det på folk, der forespørger på det, at det her det er noget, de kan formå, det er noget, de kan håndtere. Serien køres i de samme weekender som DTC, og de fleste kører er unge, men... Alle har mulighed for at deltage. Der er ikke noget med, at det skal være unge kører. Alle, der har lyst til at prøve en rigtig sjov bil, som kører rigtig godt, som bremser rigtig godt, som er meget intensiv at køre, de har mulighed for at køre med. Den nye motorsportserie har også de bedste rammer. Vi er jo FDM Jyllandsringen, og det er den største racerbane i Danmark. Og med det i baghånden, jamen, så kan vi tilbyde, at vi kan få nogen skubbet i gang, og vi kan måske få lavet en bedre elite. Super god elite, vi har i go-kart i dag, men det er lidt svært at få dem videre fra go-kart til biler. Udover FDM Jyllandsringen køres løbende på Ring Djursland og Våler i Norge. Og publikum kan glæde sig til fart og spænding. Vi har allerede nogen signet op nu, som er nogen, der vil noget med deres racerkarriere. Så der er nogen, der vil gå rigtig meget til vaflerne og selvfølgelig forsøge på at vinde mesterskabet. Så jeg tror, det bliver rigtig sjovt at se. Og vi ved, at de unge kører, de har normalt så laver de noget godt race. De laver en god overhælling, og de tager nogle chancer. FDM Sport bliver afgjort på FDM Jyllandsringen til september. Feltet er helt åbent. Det bliver den bedste kører, der vinder, fordi vi gør os rigtig meget umage med at lave alle bilerne, så de er ens. Det er hele kernen i det, vi laver. Vi sørger for, at der er nogle datalogger i bilerne, så vi hele tiden kan følge med i, at bilerne er ens. Er der en bil, der lige pludselig falder ud på et eller andet, så har vi nogle redskaber, vi kan tjekke det med. Så vores fornemmeste opgave det er simpelthen at drive det, så det hele er ens, så det er den bedste kører, der vinder.